Hej, mit navn er Frank Helenius, og jeg er bibliotekar her på Aalborg Biblioteket Litteratur og Musik. Og jeg skal ganske kort fortælle jer lidt omkring, hvordan man opretter en blog. Men først og fremmest lidt omkring, hvad en blog egentlig den er. En blog, det er egentlig en populær forkortelse af ordet weblog. Og man kan beskrive det som en slags simpel hjemmeside eller en form for elektronisk dagbog. For eksempel den side her er Slagt den hellige ko, og det man har mulighed for på en blog, det er at oprette tekst og billeder og beskrive, hvad man egentlig har lyst til. En blog, det kan også være et fagligt forum, som for eksempel her Biblog, som måske mange af jer allerede abonnerer på. Men det vi skal nu, det er først og fremmest at oprette en blog. Og for at oprette en blog, jamen det du gør allerførst, det er, at du går ind på Google, og så logger på din Google-konto. Og der logger du på med det almindelige login og password, du allerede har fået. Når du så har logget ind og står, som jeg gør her på Google, jamen så klikker du heroppe på det, der hedder Min konto. Når du kommer ind under Min konto, så kan du se mange af de tjenester, som Google sætter til rådighed. Og det, du skal bruge her, det er selvfølgelig en blog. Og der klikker du selvfølgelig her på blog for at komme over og så oprette en blog. Det, du skal herefter herover på bloggen, det er altså på samme måde som før, logge på med din Google-konto og så dit password. Det billede, I kommer ind på her, er for mit vedkommende de blogs, som jeg har oprettet. Og der som I kan se, jamen der er flere, jeg allerede har haft gang i. Men det vi skal her først og fremmest, det er at oprette en ny blog. Og det første man gør, når man skal ind og oprette en ny blog, jamen det er at give den et navn, altså den titel, som bloggen skal have. Og det er den blog, vi skal have. Den skal selvfølgelig også have en URL. I det tilfælde her, der giver jeg den URL'en 23 ting Nordjylland blogtest. Så for ligesom at få lov til at oprette bloggen, så skal man ind og så angive her nogle korte bekræftelser på, at man er i sender, og så gør det. Herefter klikker man fortsat. Det billede, man kommer over til nu, jamen det er et billede, hvor man skal ind og så vælge den skabelon, det vil sige det udseende, som man ønsker, at bloggen skal have. Og der gives der herinde for bloggen flere forskellige muligheder, hvor man ligesom kan vælge. Og det man vælger, jamen det kan altid ændres senere. Jeg vælger i det tilfælde her, den der bare hedder sanddollar. Så, jamen det er stort set det. Så er bloggen oprettet, og så er det stort set klar til, at man kan begynde at skrive. Men inden jeg begynder at skrive, jamen, så er det klogt ligesom at gå ind og kigge på nogle af de ting og de muligheder, der er for at justere bloggen til, som man ligesom selv ønsker det. Og der er der heroppe i toppen nogle faneblade, som er gode ligesom at gå igennem og så kigge på. Først og fremmest er der det faneblad, som drejer sig omkring indstillinger. Under indstillingen, jamen, der kan I se, der kan I gå ind og ændre den titel, som vi ligesom angav til blogtest. Man kan også her under beskrivelse angive et yderligere felt, hvor man ligesom laver en yderligere beskrivelse af, jamen, hvad drejer den blog her sig egentlig om. Plus, det er også klogt at gå ind og kigge på det faneblad, der hedder formatering. Herunder formatering, jamen, der kan I se, der er der dels en tidszone, man kan gå ind og så ændre til en europæisk tidszone. Samtidig kan man her også gå ind og så gemme eller markere, hvor mange indlæg man ønsker, der skal være på forsiden af ens blog. Altid når man laver nogle ændringer her omkring de ting her, jamen så skal man herned i bunden og så vælge gem indstillinger. Det man også har mulighed for, og som også er godt at gå ind og kigge på, det er for eksempel, hvem skal have lov til at kommentere på en blogs. En af de indlæg, man laver på en blog, jamen det drejer sig omkring almindelige indlæg, hvor de folk, der kommer ind fra bloggen, har mulighed for at gå ind for at kommentere. Og der er det selvfølgelig en fordel på den blog her, at vi har adgang til, at enhver skal have lov til at gå ind og kommentere. Der er flere indstillinger her, som I kan kigge på, men prøv dem af. Altså, der er ikke noget så selv farligt i det. En anden ting, der også kan være god at kigge på, jamen det er den her, der hedder tilladelser. Det vi gør her, det er, at vi giver adgang til under 23, at alle skal have lov til at gå ind og kigge på den blog, vi ligesom har.
Men man kunne også gå ind og lave en blog, som i princippet var en skjult blog, hvor man indbød nogle personer til, at de skulle have lov til at se bloggen og være en del af den blog, man ligesom har. Det, der også er mulighed for her, jamen det er fanebladet, som hedder skabelon. Under skabelon, jamen der er der et vigtigt element her, der hedder sideelementer, som er en god ting at gå ind og kigge på. Og det man kan herover, det er, at man kan i princippet egentlig flytte om på tingene, eller tilføje nogle ting, eller elementer, alt efter behov. For eksempel, hvis jeg ønskede at have her på den blog her, have en eller anden linkliste, så kunne jeg vælge der, tilføje til blog, og så gå ind og give den linkliste en overskrift, hvorefter jeg giver det en adresse, og så en titel, og så tilføje det link, og så gemme ændringer. Det der sker, det man så kan derover her på forsiden, det er, at de elementer der er, dem kan man flytte rundt ved simpelt at trække, og så slippe den. Men igen, på samme måde, når man er færdig, så skal man gemme den. Hvis vi så herefter går ud og kigger på vis blog, jamen så kan I se her er den færdige blog, og her er oversigten med den linktest, jeg egentlig lavede. Så er det sådan set bare at gå i gang med at lave første indlæg.